bare lige det der med de 120 sygedage, vi har barn hver år, er værd at nævne, eller lige understrege. Lise Johansen, LO, vi har noget gære. Vil du fortælle os om det? Altså, jeg vil i hvert fald fortælle om en del undersøgelser, vi har lavet i løbet af efteråret, for at komme nærmere ind på, hvad det er for familie- og arbejdslivsproblemstillinger, lige præcis vores medlemmer står med. Familiepolitik er noget, der fylder meget i LO og i LO-forbundene. Vi bruger aktivt overenskomster, som Dennis sagde, til at prøve at skabe en bedre balance mellem familie og arbejdsliv. Nu fik jeg ikke koordineret med Dennis, så mange bliver lidt de samme. Men så prøver jeg ikke på at høre dem. Som sagt, så vil jeg fortælle meget om, hvad det er, vi har fået feedback fra vores familier. Vi har været ude at spørge, både vi har fået lavet fokusgruppe-interviews og en del spørgeskemaundersøgelser på de her felt. Og det har givet os en god øjeblikstemperatur, men det har også bekræftet os i, at der er sådan helt særlige problemstillinger for vores medlemsgrupper, når vi taler familiepolitik. Og det er den her. Ja. Som Dennis han var inde på, så kendetegner det sådan LO-familierne, at mange store grupper arbejder på skæve tidspunkter, og det stiller nogle helt særlige krav til børnepasning. Vi kan se op mod hver tredje forældre, der har børn under 6 år, de har oplevet problemer med at finde pasning der matcher deres arbejdstider. Og når man spørger dem i de her fokusgruppe-interviews, hvad løsningerne ligesom kan være på det, så siger de alle sammen, det er fordi, de vil have børn med længere tid i institution, men på andre tidspunkter. Der er simpelthen nogle problemer omkring, at daginstitutionerne ikke kan åbne på det tidspunkt, hvor forældrene arbejder. Man kan også sige, at det kendetegner vores forældre er det der med, at de arbejder efter så meget faste vagtskemaer. Og derfor kan de ikke lige tage de der hjemmearbejdsdage eller flexen, som andre grupper kan. Og det ved jeg godt, det skaber problemer for andre grupper, men lige præcis for vores medlemsgrupper, så er det der med at hænge i klokkestreng, fordi at man ligesom har faste arbejdstid og skal nå hen børn også. Så er der det med, at LO-familierne oplever en meget, meget stram økonomi også. Fordi man kan sige, det der med at være børnefamilie, der udgifterne er lige store, om man er en LO-familie eller en djøf-familie nord for København. Det er simpelthen de samme udgifter, der er til institutioner og til livsførselsudgifter. Og det vil sige, det der med nedsat arbejdstid, man kan godt have mange visioner om det, men som verden ser ud lige nu, så er det noget, der er rigtig, rigtig dyrt for vores familier. Og faktisk er der flere, der siger, at de gerne vil op i tid. Det var også det problemstilling, som Dennis nævnte med i de her tider, hvor vi ser, at der bliver sparet, så bliver folk sat ned i tid frivilligt. Og det skaber en meget, meget stram økonomi. Så den ene pointe er lidt, at man skal forsøge at skabe rammerne med det her element i hvert fald. Og så kommer vi ind på det her, som har været debatteret, det med deltid, at det er en rigtig, rigtig god løsning for mange familier at kompensere for noget, man oplever som en meget dårlig balance mellem familie- og arbejdslivet og bundet-tid. Men som sagt er det ikke alle, der har råd til det. Og vi ser som sagt her problemer med ufrivillig deltid. Vi kan også se, at der er sådan på hele det store kvindefag er en kultur, hvor at man simpelthen arbejder deltid fra det øjeblik, man er færdiguddannet til, man går på pension i gang, uden på noget tidspunkt aktivt at have taget stilling til, om det var det bedste på det tidspunkt. Og også uden at man har små børn, fordi paradoksale, som man jo også kan se i statistikken, er, at man jo faktisk arbejder mere, når man har små børn, end når man ikke har. Og det er selvfølgelig ikke der, hvor vi skal hen. Man skal også bare tænke på, at hvis mange går den vej og kompenserer med nedsat tid, så får vi også et problem i forhold til vores velfærdssamfund og velstand og sådan noget. Det bygger meget på, at begge køn er på arbejdsmarkedet aktivt og ligger mange timer. Ja. Så det er det der med, på den ene side skal vi jo selvfølgelig ikke arbejde mere med små børn, og på den anden side skal man også være forældre og have fuldtidsarbejde.
og samtidig være en god og nærværende forælder. Og det er det, vi siger. Det skal vi finde kollektive løsninger på, hvordan vi ligesom skaber de rammer, der gør det muligt. Det vi hører, når vi spørger vores forældre. En af de helt store problemstillinger, som de synes er stressende, og som de synes gør dem ikke særlig nærværende som forældre, det er hele problemet, når de har børn syge. Og de har børn syge på anden dagen, eller tredje dagen, fjerde dagen. Der er mange, der har arbejdsgiveren pengene i røret om, de nu har fået pasning, om de kan møde ind til aftenvagten. Nogle melder sig selv syge på anden eller tredje dagen, når der ikke er børns sygedag med løn længere. Og der er dem, der sender deres børn halvsløj institution, måske med en pandemi. Det synes vi er uværdigt, at det er sådan en situation, vi skaber. Vi kan også se, at når vi kigger på, hvem det er, der tager fraværet med børnene, når de er syge, så er det i høj grad mor i Danmark, hvor man kan se i Norge, hvor man har tilrettelagt det på en anden måde, der er det fuldstændig lige over mor og far, der tager fravær. I Sverige kunne vi også se, at det var også mere ligeligt fordelt med mor og far. Hvis man så tager ligestillingskasketten på, at det er jo ret uheldigt, at mor på den måde bliver en andenrangs arbejdskraft. Så det er hele problemstillingen. Vi synes, at det er på tide et eller andet sted, man går i dialog omkring, hvad gør vi omkring børns sygedag. Dilemmaet er lidt, hvordan undgår vi samtidig, at forældre så bliver en eller anden form for andenrangs arbejdskraft. Så det er et dilemma, der skal takles. Børn bliver jo ikke mindre syge i fremtiden. Det vi til gengæld ved er, at bedsteforældrene, de skal være længere på arbejdsmarkedet. De kan ikke lige så ret til anden sygedag, tredje sygedag, fjerde sygedag. Så der skal vi på en eller anden måde ind og finde nogle løsninger. Det bringer mig til det sidste. Det er noget, jeg sådan set har været inde på, at som tingene ser ud lige nu, så bliver man simpelthen nødt til at skabe rammerne i en familiepolitik omkring et fuldtidsarbejde. Fordi sådan ser det ud for LO-familierne. De har ikke råd til på nuværende tidspunkt at kunne kompensere med økonomitid. Det lyder fantastisk, og selvfølgelig skal vi tænke visionært og ud over det. Men som tingene ser ud lige nu, så er det virkeligheden for vores familier. Det er fuldtidsarbejde, og det er også arbejde på skæve tidspunkter. Børns sygedag, det skal vi have kigget på. Vi vil gerne i dialog. Og så den sidste, mest lavthængende frugt, man overhovedet kan plukke, når man snakker familiepolitik, det er der gjort noget ved den barselslov, vi har i dag, så vi kan få fordelt det her ansvar på 2 skuldre frem for i høj grad en forældres skuldre. Det var herfra.